Guds fred i tvende modige herrer. Tillad mig at byde jer velkommen til Sundkøbings rendebane, hvor jeg udbeder om jeres adelsbrev. Se kære godt folk, det er jo ikke alder og enhver pøbel og bunderøv, som kan få lov til at sætte sig på en hest og være med til disse ridderturneringer. Nej, det skal være personer, altså mænd, som er af adel herkomst, og det beviser de naturligvis ved at fremvise deres adelsbrev. Vores første ridder i dag, det er den vel erhverdige herr Ulrik Lilje! Søn af herr Torben Lilje, søn af herr Jens Lilje. En velbyrdig og prøvet ridder, der modtog ridderslaget og kong Erik den gode selv for tro og tapper tjeneste ved hoffet. Har sæde i rigsrådet og ejer udstrakte landområder på Lolland Falster samt størstedelen af Møn. Herr Ulrik har udmærket sig såvel på slagmarken som på turneringsarenaen. Hans valgsprog er vivat probellum, jeg lever for krigen. Herr Ulrik rydder under denne våbenfelt, der syrer med heraldisk mærke Fleur de Lion. Og behøver jeg at fortælle jer, kære godt folk, at I også skal være med i denne turnering. I skal naturligvis være den højtråbende yderramme ved denne turnering. Og to, 3, 4, i hvert fald 5 omgange. Skal vi nå 6 omgange? Det bliver til 5 omgange til herr Ulrik Lilje. Og hermed overgiver vi rendebanen til herr Henrik Svane. To, 3, 4, 5, 6 omgange til runde, men jeg godkender herr Ulrik Liljes ridt. Herr Henrik Svane, banen er jeres. Desværre ramte herr Henrik Svane ikke. Jeg skal så også sige, at det er en helt legitim undskyldning. Støvet havde ikke lagt sig fra herr Ulrik Lilje, og der er også en kraftig sidevind. Men alligevel er jeg nødt til at følge reglerne, og derfor kan jeg ikke godkende herr Henrik Svanes ridt. Hermed afslutter vi så ridning på quintanen og går videre til næste disciplin, hvor de herrer ridder udskifter deres almindelige lanse med en spidslanse. Det er deres opgave nu i fuld galop at støde til denne faste quintane. Men for at få godkendt sit ridt, så skal lansespidsen sidde fast på quintanen. Herr Ulrik Lilje, I forstår betingelserne. Banen er jeres. Herr Ulrik Lilje rammer quintanen, men lansespidsen sidder ej fast. Desværre et ikke godkendt ridt af den gode ridder. Herr Henrik Svane. Banen er jeres. Herr Henrik Svane lige så rammer i øvrigt flot quintanen, og tro mig, det er ikke nemt bare at skulle ride i fuld galop med 30 kilos udstyr og så sigte med en lang pind, der næsten er besværlig i det hele taget bare at balancere. Så alene det, at de her ridder, de rammer quintanen, det er en stor bedrift, som de egentlig burde få i hånden. Og herr Henrik Svane gør det lige så.
Det her, det er jo alt for nemt en disciplin for de her riddere. Så i stedet for, at vi rider med de meget store ringe, så udskifter vi dem med nogle ringe, der er så små, at de knap nok kan krænges ned over en mælkefed babys pareffekter. Hr. Ulrik Lilje, banen er jeres. Hr. Ulrik Lilje ramte ikke, så hr. Henrik Svane har nu alle muligheder for at komme stadigvæk i føringen. Og hr. Henrik Svane gjorde det, tog den lille ring. Tæt på. Kun en lille håndspredte ved siden af. Men en hånd blev taget hjem. Glimrende redder hr. Henrik Svane. Og det er nu igen tid til at give en af de her et enkelt point. Ja. 3 æbler ud af 2 er også ganske udmærket. Havde det været fjender, så var de i hvert fald over halveret. 3 fjender var blevet dræbt. Så glimrende reddet er den gode hr. Ulrik Lilje. Må vi se, om hr. Henrik Svane kan gøre det lige så godt, eller måske endda bedre. Første æble, andet æble, tredje. 4 æbler er hugget. Et enkelt æble bedre end hr. Ulrik Lilje. Fantastisk reddet er den gode hr. Henrik Svane. Til lige er klar. Og igen også traditionelt rider hen, hilser og modtager hyldelsen fra sine tilhængere. De herrer ridere, må Gud være med jer og lad den bedste ridder vinde. Vi påbegynder dyssløbet. Og som sagt, vi løber 4 dyssløb, og i min store visdom har jeg besluttet mig for, at vi starter med den første. De her ridder må jeg bede jer ride til jeres udgangsposition. Lad os se det! Begge ridder ramt. 2 knækkede lanser, hvilket betyder 3 point til hr. Ulrik Lilje. Og 3 point til hr. Henrik Svane. Det betyder, at efter første dyssløb, der er stillingen 4 point til hr. Ulrik Lilje og 4 point til hr. Henrik Svane. Vi går klar til andet dyssløb. Og hele turneringen står stadigvæk åben. Og i øvrigt så må I gerne lappe lidt og tiljuble jeres ridder. Det er jo ikke nogen begravelse, vi er til. Vi går klar til andet dyssløb. Lad os se det! Her var der en lille forskel. Begge de her ridder ramte. Hr. Ulrik Lilje rammer sin modstander, knækker ej sin lanse, får tildelt 1 point.